Slog du dig? Nej, det er godt. Næste! Kom nu! Han går ondt, den mand. Ja. Det er ham, der også har købt. Det er lugtet hjælp. Flot! Husk det hjælp. Er den ikke lukket? Sådan! Sådan. Er der en af vores, der kommer? Det er Mulle. Så sammen, Mulle! Fuld knald på! Det er jo godt! Pixie! Ej, jeg kan ikke tænke en skid. Det skal da clever, hvis han ikke gør det. Hvad har han tænkt sig at gøre? Det er samme som mig. Ah, det er godt. Sådan. Godt, Julius. Nu er vi klar. Vi er klar, klar. Nu kommer vildbassen. Giver sgu gas. Oh! Det er sgu i orden. Jeg skal smække på. Så kommer den vildeste af dem alle sammen. Så Pixie! Pixie! Oh! Så!